I denne video vil vi se nærmere på, hvordan vi samler, vedligeholder og fylder væske på CI4V3. Lad os se lidt nærmere på de individuelle dele og hvordan vi samler dem. Her har vi basen, atomizerhovedet, tanken og mundstykket. Hvis du med tiden ikke føler længere, at clearmizeren her giver så meget damp, som den plejer, så kan det være tid til, at du skal udskifte atomizerhovedet. Alle delene her kan du skylle under den varme hane for at rense dem og efterfølgende tørre grundigt. Vægerne her kan du blot dukke tørre på en serviet. For at samle den, så tag basen og atomizeren og skru sammen. Herefter tager du tanken, kommer nedover og drejer fast. For at fylde den op med væske, så tag din flaske. Kom tuden ind i clearmizeren i en vinkel, så væsken løber ned langs siden. Stop med at fylde på, når du rammer mærket for de 1,6 ml. Til sidst så tager vi blot mundstykket og drejer fast.